Altså, Lina! Hende her, hun er så stiv, som hun overhovedet kan være, tror jeg. Hold kæft, hun er stiv. Hun kan ikke engang gå på sin egen ben, altså, hallo, hvad sker der? Ja, vi snakker altså også rimelig mange fadøl, og så er det bare på at Lina, hvad har du at sige? Hun har ikke... Der var en... Jamen, jeg har ikke rigtig noget... Det går hun. Hun gjorde det igen! Hun gjorde det igen! Nu vil hun lige have en smøg med tis på. Det er fordi, altså, Lina, hun har sit pis på sin egen smøger. Eller, hun har tabt sin smøger eller sit eget pis. Det kan være udbredt. Det er ret udmærket, så meget kan vi det blive enige om. Lina, hvad vil du sige til dit forsvar? Kan du godt lide tis? Er du til tis basics? Yes, sir! Puha, Lina, de er slappert. Det er fandme klamt. Ved du hvad? Jeg har en vens ven. Han... Det er jo snakke om det er hendes mor lige nu. Dog ikke, hov. Altså, det er nok ikke til min vens ven, vel? Men... Han har en ven, som har 42 piercinger i pikken, som tænder på tis. Altså, nu snakker vi ikke bare tis, vi snakker seriøst urin. Urin. Måske bag, men jeg ved det ikke helt. Afføring. Hun har prøvet at pikke på, men altså, det virker ikke. Undskyld, hvad?